Hvad, Fritz? Det er ikke så dårligt, hva'? Nej, vi glæder os til at komme ind og svømme. Mig og Fritz i hvert fald. Det var mig og Fritz her, der vandt konkurrencen. Fritz han kunne ikke være her, men så Fritz han er her alligevel. Vi har jo fået fornøjelsen af at komme i svømmehallen med gutterne fra Fuld Pensum her. Sig goddag, Fritz. Goddag. Jeg synes, vi skal gå ind og kigge på det. Skal vi ikke det, dreng? Helt sikkert. Jo. Så er vi altså bare klar til svømmehallen. Nu har der lige kommet sådan en sløber i forhold. Hvor? Drenge, vi kører altså nu. Kom så. Kom. Mac Gedhov, hvad har du gang i svømmehallen i dag? Jeg er lige i gang med at varme lungerne op, for jeg skal til at slå min PR. Det er helt storartet det her. Jeg har et mål, jeg har gået med. Hele vinteren har jeg haft det mål her. Og nu er det altså blevet tid. Jeg skal simpelthen slå min egen PR. Lige nu ligger den på 28 baner på 22 minutter. Men jeg kunne godt tænke mig at få den ned på 22 baner på 22 minutter. Det er altså en bane per minut. Jeg ved, det kan lade sig gøre. Det gælder bare om at træne og have lungerne i orden. Jeg prøver at være så original som muligt, så jeg blander det lidt med det hele. Og så har jeg fundet min egen metode. Altså, når du kan mere den ene, så tager du bare den anden. Det virker. Er der noget specielt, du gør, inden du skal ud og svømme en så lang distance? Nej, det er der ikke. Jeg går i bad ligesom alle de andre, og så plejer jeg gerne lige sidde her på briksen her og lige varme lungerne op. Det er ikke nødvendigt med mere. Jeg har kroppen til det, så det behøver ikke... Det er bare lungerne, der skal i gang. Mac Gedhov. Ja. Hvordan synes du det går? Det går helt vildt godt. Jeg tager den bare på rutinen. Mini-Tjøft, hvad har du glædet dig allermest til på denne badetur? Jamen, jeg har bare glædet mig til at sidde herovre og soppe i vandet. Det er så dejligt lun. Og så er der den der vandblæser, som kan massere lændestykkerne. Mini-Tjøft, hvis du skulle beskrive den stemning, du er i lige pt., hvilken stemning vil du så bruge? Men så vil jeg nok sige, at jeg er flyvende. Vi er flyvende. Frederik, jeg synes Fritz er med i en lidt anden version i dag. Hvad skyldes det? Det er en af dem der er lidt svært at svare på, fordi Fritz han er her jo, og så alligevel ikke. Fritz han er her jo, og så alligevel ikke. Men ja, det er rigtigt. Han ligner ikke helt sig selv i dag. Frederik, du har et rigtig nydeligt armbånd på. Ja, lige præcis. Hvad er det? Jamen, man fristes sig til at tro, det er et Apple-ur. Apple-ur, det er ren optur. Men det er det ikke. Hjemmerol, hvad laver du i badeland i dag? Jeg prøver at opnå et af mine livsmål. En drøm, jeg har haft lige siden jeg var 5 år og fik min første par kakker. Hjemmerol, du er simpelthen nødt til at afsløre. Hvad er det, du rent faktisk vil opnå af de bedrifter i dag? Jeg vil være den første mand, som der ryger en smøg under vand. Hvilken teknik har du i sinde at benytte? Jeg har tænkt mig at bruge Clint Eastwooden, saltvand, ferskvand. Det duer ikke, så jeg er kommet her. Kloren, det skulle være det bedste. Det er nu. Ja. Jeg tænder, og så kommer jeg i. Ej, du må ikke tænde den hen. Det går ikke. Hvorfor er jeg så? Hvorfor er jeg så? Hvad laver jeg? Det går sgu ikke. Det går ikke. Drømme. Altså, det kan vi ikke. Slum, hvorfor kan du ikke svømme? Jo. Hvis nu de andre de synger til bunden, så kan jeg lige hive fat i dem. Så bliver de op i overfladen. Så skal en large. Så? Er du klar, eller hvad? Prøv at være der. DJ Slum,
På en skala fra 1 til meget, hvor meget har du så glædet dig til den her svømmetur? Det er rimelig meget, måske faktisk. Jeg har jo sagt før, at lidt af en vandmand. Jeg er også lidt af en klorhund. Det kan jeg godt lide. Jeg elsker også rykkede fingre. Ham der soldat eller redder, ham der skal redde, han siger, at vi skal have meget på, at jeg skal have meget på, fordi jeg ikke kan svømme. Det ved jeg ikke, om jeg ikke kan, men altså, jeg skal jo høre efter, hvad de voksne siger. Vi er færdige, ja. Det er fint. Kan jeg bare gå nu, eller hvad? Ja. Hurtigt, hvad laver du her i dag? Jeg hygger mig bare. Jeg nyder livet. Jeg har en fest for mig selv. Og skal vi åbne den? Ja, det synes jeg. Ja, så gør vi sgu det. Skal vi lige holde det her? Ja. Tak, det er Ja, jeg skal lige åbne den. Har du meget? Hvilken særlig dag er det i dag, Hurtigt? Det er jo en fremragende dag. Det er noget, jeg længe har drømt om, fordi jeg har længe haft brug for en spagdag, og nu er det jo fredag. Spagdag på en fredag. Så det er rigtig skønt. Jeg har en fest. Hvad siger du, Fritz? Kunne det ikke være fedt lige at tage op i vandrutsjebælten en gang? Drenge, er I frisk på en rutsjetur? Med mig og Fritz? Frisk på rutsjetur? Hvad sker der her? Drenge, vi tænkte på mig og Fritz, vi vil gerne have en rutsjetur med fuld pensum. Skulle vi ikke gøre det? Er vi klar? Okay, så kører vi. Det er ikke i orden, det her. Det er ikke i orden. Hvad er det, dreng? Skal vi over springe? Helt sikkert. God idé. Kom, Fritz. Spring nu. Jeg skal lige have vinger på. Nej, kom nu op. Nej, springe med altid der pis på. Jamen, jeg ved ikke, der er dybt over. Jamen Niels, mig og Fritz, vi skal snart hjem. Vi skal lige nå at springe. Kom nu i vandet. Hvad fanden tænker jeg på, mand? Drenge, kom med over slås. Vi skal over slås i bassinet derovre. Kom nu, Niels. Op med humøret. Ligesom dig. Op med humøret. Det er gerne også. Hvad er det, I laver? Du skal over slås nu. Tak det kamera væk. Væk med det. Kom nu, gutter. Hvor er de henne? Kom nu, gutter. Så. Helvede, Fritz. Så. Ja. Det er en ærgerlig aften. Ja. Var det eller hvad? Vi dropper det. Okay. Det er fandme også, det er sgu ikke i orden, altså. Du dedikerer dig sådan, når du prøver at redde mig, ikke? Drenge, mig og Fritz, vi skulle nødt til at sige tak for i dag. Det har været en fornøjelse at være i svømmehallen med. Ja, det kan man sige på mange måder for jer jo. Ja, men... Ej, i orden. Ses, drenge. Vi ses. Tak for i dag. Hej. Hej. Jeg har ikke lyst til det.